Hej og velkommen til anmeldelser af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om denne YouTuber. Og der vil selvfølgelig være en link ned i beskrivelsen, hvor I kan klikke ind på denne YouTuber, og så kan I selv se, om det er rigtigt, hvad jeg siger. Og selvfølgelig er der også en link til, hvordan I deltager. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav denne video en kæmpe, kæmpe stor like. Og huske at subscribe. Så men et sted, så skal vi bare gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på i dag, hedder BrorTube. Først og fremmest, din banner, super super fed. Der er lige den lille sorte hul. Så er der to mennesker, som der giver en high five, tror jeg nok. Og så ser man dig. Og så har vi jo så din logo, som der også er den der to mennesker, som der giver en high five. Jeg ved ikke, om der er en eller anden symbol eller nogen logik i, at der er de her to. Men når jeg så har set dine videoer, den perfekte krop. MeToo kvæler unge mænd. Udfordringer gør som Jay-Z. Jeg synes, at det er dine profil, eller dine thumbnail, de er rigtig, rigtig gode. De viser også det, som man egentlig ser i dine videoer, hvor du snakker om den perfekte krop. Hvor man ser dig med en kamera, hvor du filmer dig selv. Det er ikke sådan noget med, at fordi jeg sad nemlig lige og tænkte på, det ville være fedt, hvis du sad ved en bord med nogle forskellige ting, og så sad du og snakkede til kameraet. Men jeg ved ikke, det gør også, at hvis man gør det hver eneste gang, jamen så gør det også, at det bliver måske en lille smule stift. Jeg kan egentlig godt lide, at du står op og snakker ind i kameraet. Det eneste, som du så gør der, der er negative og positive ting på begge ting, det som jeg kommer til at sige, det er, jamen det er folk, de ser nogle forskellige ting hele tiden, og man ser, at du drejer frem og tilbage og sådan noget. Det er der nogle mennesker, som der måske ikke kan lide. Folk kan godt lide, at man ser det samme hver eneste gang, man sidder ved en bord og kigger ind i en kamera. Og så føles det måske også en lille smule mere professionelt. Men det er smag og behag, hvad man kan lide. Og så snakker du også rigtig voksen. Altså du siger pik og patter og sådan noget. Og det er der måske nogle unge mennesker, som der er børn. Som der måske ikke synes, der er specielt sjov at høre på. At du siger pik og patter. Men det er de ting, som du snakker om. Så kunne man så sige, så skulle du finde nogle andre ord til det. Altså i stedet for at sige pik, så sige tissemand eller en eller anden, så det ikke lyder så voldsomt. Men samtidig, jamen, du har en publikum, som der er, jamen, jeg fokuserer på teenager, jeg fokuserer på voksne, som der ikke er bange for, at man siger de her ting. Det gør selvfølgelig også, at visninger måske ændres på den måde. Jeg kan godt lide, hvordan du gør det med dine videoer. Du har nogle fede debatter, som man har lyst til at sætte sig ned og så skrive noget om det. Det synes jeg er perfekt. Det er det, som jeg selv nyder rigtig, rigtig meget, når jeg selv laver sådan nogle videoer. Jeg synes, du gør det rigtig, rigtig godt. Det eneste, som der også er meget negativt, det er, at du lyver rigtig, rigtig meget her. Det er nye videoer hver uge. Det passer så ikke, fordi der er 3 uger siden, 1 måned siden, 2 måneder siden, 3 måneder siden, 3 måneder siden, 3 måneder siden. Det synes jeg ikke er fair, at du skriver nye videoer hver uge. Så det, som du måske skulle gøre, det er bare prøve at få, forhåbentlig kan du få rettet din banner til at få fjernet denne nye video hver uge. Så fjern den, fordi det passer jo ikke. Det er en meget, meget lille ting. Det er ikke noget, som der er ekstremt vigtigt, men det er noget, som der fanger mig. Ny video hver uge? Det passer så ikke helt. Et eller andet sted, jamen så gør du en rigtig, rigtig godt stykke arbejde. Jeg vil ønske, du lavede videoer en lille smule oftere. Jeg ved så ikke, hvad du skulle snakke om. Dine videoer er korte, pragtfuldt. Du redigerer din video, pragtfuldt. Der er faktisk ikke så meget så mange ting at sige. Sådan dræber du din drage 5 trin. Okay, den har jeg så ikke lige set. Det ser ud som om, du også tager nogle funny ting op. Gør det også. Altså, tag nogle sjove ting også, i stedet for at alting skal være så seriøst og sådan noget. Og så sige, jamen der kommer en video op hver anden uge. Fordi jeg kan godt lide din YouTube-kanal. Jeg giver sgu lige en subscribe. Sådan der. Bare for lige at følge lidt med, og så håber jeg på, at der kommer noget helt specielt. Så ja,
Der kommer lige nogle klip fra ham her, så kan I selv bedømme om, hvad I synes om det. Videoen i dag handler om kroppen, om drengekroppen, om mandekroppen, om din krop, om nervøsiteten og usikkerheden, om hvad kvinderne synes, om hvad vennerne synes, om hvad du selv synes, og om hvad du kan gøre ved det. Fordi det er jo formålet af det hele, det er, at der kommer tre konkrete værktøjer til, hvordan du arbejder med det, og hvordan du bliver mere fri i din krop. Husk lige at like videoen og subscribe til BroTube, så du får besked, når der kommer nye videoer her. Mange af os brugere er usikre. Vi kan hurtigt komme til at føle os som de eneste, som står med den ene eller den anden udfordring. Jeg er den eneste, der er bumset sådan her. Det er de andre i klassen, ikke? Jeg er den eneste, der er overvægtig i klassen. Jeg er den eneste, som har en pik, der ser sådan her ud. Jeg fik hår på ryggen som teenager, og det så jeg sgu ikke andre, der havde. Så der havde jeg en udfordring, hvor jeg kunne være pisse sur og sige sådan, hvorfor er det mig, der skal stå sådan her? Og jeg kunne være så usikker, at jeg stod og barberede ryggen, for at der ikke var nogen, der skulle opdage, at jeg var på en eller anden måde uden for kategori. Så vi har alle sammen vores egen udfordring. Ved du godt, hvor normalt det er at tænke virkelig meget på sex? Med dine veninder, med din lærer, med din mors veninder. Og ved du godt, hvor nødvendigt det er, at du giver dig selv lov til at have det sådan? Link, say goodbye to Felix. Man talk. Bare rolig, mor. Jeg bliver aldrig ligesom de der mænd. Bullshit. Vi snakker om MeToo i dag, bror. Velkommen til BroTube. Jeg har ikke tænkt mig at fortælle dig, hvad du ikke skal gøre. Jeg har ikke tænkt mig at bede dig om at stramme dig an, eller tage dig sammen, eller minde dig om en eller anden byrde af kvinder undertrykkende kultur, som du altid har båret på, uden at vide det. MeToo er et af de absolut mest følsomme emner i samfundsdebatten. Så i den her video, der har jeg tænkt mig at være meget, meget præcis omkring, hvad jeg siger. Når det kommer til det her med almindelig medfølelse og hvad end andet. Godt, det var Almindelig RF, YouTuber. Og der er stadig rigtig, rigtig mange, som har deltaget. Og der er lige nogle her, og så er nogle, som der har foreslået nogle YouTuber, som jeg så selv har lagt link ind. Fordi der er rigtig, rigtig mange YouTuber, som skriver, jeg vil gerne deltage i nogle helt forkerte videoer. Endda i min gaming video og sådan noget. Det synes jeg jo selvfølgelig ikke er så sjovt, fordi problemet er, når I deltager i nogle andre videoer, end det, som jeg har sagt, I skal deltage i, jamen så sidder jeg og skal holde styr og sætte over og så videre, så videre. Det er derfor, jeg har dem her, fordi så når jeg kigger på YouTube, jamen så går over, og så trykker jeg på fjern. Jamen så ved jeg, at det, han har deltaget. Så derfor, det er bare en lille ting, men altså, som sagt, det er anmeldelse af YouTube, jeg siger min mening, og det var en rigtig, rigtig god en. Jeg håber på, at I nød det, og I må have en pragtfuld dag, så vi ses til næste gang. Og husk at give videoen en kæmpe, kæmpe like, det vil hjælpe mig utrolig meget, som sagt. Så vi snakkes med, så farvel.